fantastisk dag. Men nu vil jeg give mikrofonen til Svend. Og han er jo fuldstændig uforberedt på det her. Jeg har ikke engang spurgt ham, om han ville. Han er blevet dikteret. Men jeg synes, hans digt, det siger alt. Jeg vil ikke kalde det digt, jeg vil kalde det skriblerier, som jeg også gjorde, dengang jeg var her i 1956, efteråret 56 og foråret 57. Så der kan være flere, jeg ikke har fundet fra de årgange. Men her er jeg, og jeg vil lige læse det, jeg har skrevet her, som fra den gang af, der skrev jeg også i dagbogen på vers, og det er der åbenbart også andre, der har gjort. Og det her, det er den sidste dagbog. Et skib har lettet anker. Det vil hjælpe vores tanker. I en båd fra Ærø er de blevet bragt. Alt det vi gennem årene fik sagt, det vi har skrevet til tusinder af sider er blevet. Om dagen, om ugen, om tiden der mindes, i disse bøger nu findes. Dagens mest brugte ord er det jeg tror. Kan du huske, kan du huske? I hukommelsen vil det ruske. Vi der mødes i dag har en fælles sag. Det der her bliver skivet har hjulpet os gennem hele livet. 65 år er rundet, siden de første vejen har fundet. I dag er der fra det første hold, fra vinteren 43 så kold. Sandt og lyv, de sidste her er fra 2007. Hvad husker vi fra tiden, der svandt? De udfordringer, vi sammen fandt. Dag og nat, vi løb og løb, og snart blev vi boksere i svøb. På døre at banke, at gå vores planke. For piger at bukke og føre, og for dem nænsomt at røre. Mange fandt den eneste ene, der dem i livet forene. Vi alle mindes de, der i vores tanker findes. Eidsfelt med disciplinen lidt hårdere, men også et hjerte, der slår. Hansen, Mortensen, Dyr, på alt havde de styr. Lille i blæst under solen, for mange den bedste tid på skolen. Når ankeret lettes, når sejlene sættes. Nu hvor vi lukker, nu hvor vi slukker, vi takker og bukker. Vi sang for sidste gang flagets kendte sang. Må enden det lakker, vi takker, vi takker. Vi vil mindes denne dag, hvor vi tog det sidste tag. Tak til fonden og Lis og Lauritsens Lise, men en må vi dog alle prise. Annelise, Annelise. I dag er det skolen, vi hylder, men den største tak, vi dog skylder, ham der tanken fik, på søens unge at sætte skik. KL er navnet, han være husket, æret og savnet. Lige en lille efterlysning. Ole Kjørtræk Andersen, hvor er du?